Jeg står her med en lidt svedig Lars Bak Andersen, efter at have reddet to heste i omspringningen i syvårsfinalen hernede hos Pedersen Sports Horses. Og Lars, tillykke. Fantastisk ture. Ja, tak skal du have. Begge var super godt springende i hovedspringningen. Og den første havde nedslag på den sidste omspringning, og så tænkte jeg, jeg prøvede at risikere lidt her med tre kugler. Og mig der, som vi selv havde aflet, Kabil Ambaks og Søren Pedersens gamle S-hoppe Polly, er moren til, og så mig Lord Katago som far. Så det er en sjov historie med den her, og slutte på en super fjerdeplads. Ja. Hvad er det specielt ved det her championat? Der er jo startlisten er jo spækket med tyske topnavne, må man sige. Det er helt sikkert, at det her i syvårsklassen er der 25.000 euro, og specielt her i coronatiden, og også ellers er det en højst noteret syvårsklasse der i Tyskland. Så derfor kommer alle de gode fra Patrick Stühlemeier, Marco Kutzer og så videre. Ja. Hvad er det, der er godt ved at ride her ved Søren og familien? Jamen, det er jo super forhold. Perfekte forhold hele vejen rundt, som man også kender Søren. Der er ikke noget, man kan klage over. Der. Det kan ikke blive bedre, ikke engang til 83-tæren internationale stævner. Lars, ser vi dig til DM her om i næste uge? Ja, det regner jeg helt sikkert med. Ja. Kom til start med den nye hest, Colina, som der også sprang helt fantastisk i går. Og så 3 gode kvalitier. Ja, men det vil vi glæde os til at tage lidt med i dag. Tak.